velkommen til i dags julekalender. I dag der skal jeg lave noget, som faktisk har været meget efterspurgt, som jeg har tænkt lidt, okay, er det en hel video værd? Så tænker jeg, at det er julekalender, vi kan godt gøre det. Og i dag der skal jeg vise min læbestift max samling. Og grunden til, at jeg egentlig tænkte, okay, det skal ikke være alle læbestifter, det er sådan set, fordi jeg ikke rigtig har andre, jeg bruger og som jeg er glad for, udover dem, jeg har på MAC, for jeg har nærmest kun MAC læbestifter. Jeg har en masse tillæg her, og jeg synes bare, at vi skulle tage at komme i gang, ellers så tager det alt for lang tid. Jeg tager dem bare op en efter en og blander dem ikke op i forskellige kategorier og sådan. Den første her, det er min Peach Plus, som sådan ser sådan her ud. Jeg har brugt den rigtig, rigtig meget engang. Det er sådan lidt nude-ish lyserød. Jeg bruger den ikke så meget mere, men jeg brugte den rigtig meget engang, som I kan se her. Det er sådan lidt mere en sommerfarve for mig, men den er egentlig rigtig flot. Måske skulle jeg lige til at bruge den igen. Men Peach Plus, den er rigtig populær. Det er en cream sheen. Så har jeg Please Me, som er mat, som er den her, som jeg har brugt rigtig meget på det sidste, fordi jeg elsker matte læbestifter, fordi jeg synes, de holder meget længere, og så kan jeg rigtig godt lide at blande den med en lippensel. Og det har jeg gjort meget. Ej, hvad skal jeg lige have for den? Den er sådan en... Nå, det var MAC, der er slidt af. Den har jeg brugt en del, og jeg kan ikke huske, om det her det er den, jeg har nummer 2 af, eller om det er Angel. Det er det nok højst sandsynligt, men den har jeg også været rigtig glad for. Den minder lidt om Angel. Den er bare mat. Så har jeg en, som hedder Mokka, som jeg er sygt glad for, som er en satin. Og for jer, der ligner det, de alle sammen med samme farve, men det er de altså ikke. Den her, den er sådan lidt mere brunlig. Den er sådan lidt mere brunlig i tonen stadigvæk. Stadigvæk rød i farven. Den er stadigvæk varm i farven i tonen. Og den har jeg brugt en del på det sidste, da jeg elsker sådan noget lidt mørkere her til i vinterperioden, og der er den rigtig god, fordi den ikke er for mørk, og den er faktisk meget naturlig på, så man kan bruge den til sådan et hvert make-up look. Så den er jeg rigtig glad for, og det er en satin. Jeg kan også rigtig godt lide satin. Så har jeg den her Viva Glam Spring 15 hedder den, og det er Miley Cyrus'. Det er Miley Cyrus' den her, som er pink. Totalt Miley Cyrus farve. Jeg har ikke brugt den så meget, jeg har brugt den 2 eller 3 gange eller sådan noget, fordi pink det er ikke lige så meget mig. Slet ikke i de her perioder, jeg er meget sådan mørk og dyster. Når det kommer til det. Men det er en helt vildt rigtig, det er en rigtig flot, flot læbestift. Og så står hendes signature lige her, altså hendes autograf, og det synes jeg er ret fedt. Og det er en nice en at have. Og den hedder Spring 15, så det var sådan i foråret 2015, den her kom ud. Så har jeg en, som jeg faktisk næsten lige har fået, jeg ved ikke om den er ude i butikkerne endnu, men den hedder Only You. Og det er den her fra Ellie Goulding, hedder hun. Og jeg ved godt, hvem det er. Jeg kan bare ikke lige sætte ansigt på hende. Men jeg har sådan et billede af, hvem hun er. Men jeg kan ikke sætte navn. Eller hvad fanden hedder det? Jeg ved godt, hvem hun er, men jeg kan bare ikke lige sætte ansigt på hende lige nu. Ja, der var den. Hun har fået lavet en linje med MAC, og det anede jeg ikke. Jeg elsker det her design. Jeg har aldrig set noget lignende inde med MAC før. Det er et helt andet design, end hvad det plejer at være. Den har ikke den... Den er helt ensfarvet, og så er der en helt ny... trekant hernede, hvor der står EG inde i, som selvfølgelig er Ellie Goulding, og så står der MAC hernede. Jeg elsker designet, jeg synes det er mega fedt, og jeg elsker, at de går ud over deres bredder. Den her ligner næsten alle de andre også, og noget fedt ved den også, det er, at der er sådan indgraveret her i, det kan I nok ikke se, men der er indgraveret EG i, og det synes jeg er helt vildt flot. Jeg har ikke brugt den en eneste gang endnu, for jeg er sådan lidt, har jeg øm over den, for jeg synes den er så flot. Og så har jeg andre, der er sådan her tæt på verden her farve, så jeg tænker, jeg kan godt lige lade den stå lidt. Men den er helt vildt flot, og den hedder Only You. Og jeg kan faktisk ikke se, der står ikke herunder, hvad for en det er. Det er fordi, at jeg har fået den sendt. Jeg kan ikke se, hvad for en det er herunder. Men jeg tror, at det er en mat eller en satin. Så har jeg endnu en, det er forresten en limited edition. Så har jeg endnu en limited edition her, som hedder Evening Rendezvous. What the fuck? Som er den her lilla violet farve. Jeg elsker lilla. Læbestifter, den elsker jeg også, det her design, som er sådan lilla i det. Jeg kan ikke huske, hvad linje den her den er lige nu. Men den var sådan meget sådan en space linje. Og jeg synes, den er helt vildt flot, den her. Jeg elsker den til sådan, hvis du har helt plain makeup på, og så bare sådan læbestifter her. Det synes jeg er rigtig, rigtig fint, især også her til vintermånederne. Så har jeg endnu en limited edition, som er Kelly Osbourne's. Den ser sådan ud, den er lilla, så står der Kelly Osbourne med rød, og den hedder Lilac. Den er også i det rigtige, mener jeg. Jeg mener også, at du kan få den bare ud over det. Men jeg tror, den er rimelig svær at få fat i. Jeg hørte lidt om, at den var svær at få fat i. Den ser sådan her ud, og sådan lidt lyse lille farve. Og den synes jeg faktisk er rigtig, rigtig fin. Især til sommer, så man kan ikke have den på til enhver ting. Men lige hvis man lige styler det godt, så synes jeg, det er rigtig flot.
Og der kunne jeg heller ikke se, hvad det var for en nedenunder. Men jeg tænker, eller jeg tror nok, det her det er en mat. Det er jeg næsten sikker på, at det er en mat, den her lilac. Så har jeg en, som hedder Coral Bliss, som er en cream sheen. Coral Bliss har jeg ikke brugt særlig meget, jeg er ikke så glad for den. Jeg kan ikke så godt lide den her konsistens. Eller så er det bare farven, der ikke er så god på mig. Det er sådan en koral, meget lys. Den er ikke så god på mig, og jeg har ikke været så glad for den desværre. Så. Men fejlkøb er der også med MAC, det skal lige siges. Og det her, det var måske et af dem. Det er i hvert fald ikke lige min farve, men jeg har set andre, som den er helt vildt flot på. Den er bare ikke så pæn på mig. Plus, jeg ikke bruger så meget cream sheen. Det gjorde jeg engang, men det gør jeg ikke så meget mere. Så har jeg den her, som hedder Notice Me, som også er sådan en lyselilla farve. Den minder lidt om den der lilac. Den er også helt vildt mega flot og meget god til om sommeren, fordi den heller ikke er sådan mega pigmenteret. Jeg har ikke brugt den så meget heller. Jeg har brugt den et par gange. Men jeg synes, at det er en helt vildt flot farve, og man skal have noget helt plain makeup på for at kunne bære sådan en farve. Så har jeg endnu en læbestift, som hedder Sophisto. Ja. Den ser sådan her ud. Den er sådan, den har lim, eller den har glimmer i sig, og så er den brun. Den er mørkebrun. Den kan jeg rigtig godt lide, især også her til vintermånederne. Næsten alle mine læbestifter er til vintermånederne. Men det er fordi, jeg har virkelig et svagt punkt for mørke læbestifter. Den ser sådan her ud, har sådan et glimmer i sig, den er mega flot. Og jeg er så glad for, at den har brugt en del her på det sidste. Og den kan man også bare, det er helt vildt flot med en helt sharp winged liner, så kører det bare. Så har jeg en her, som hedder Sweet Experience, som er en M-Flight, hedder den. Og det er den her, den er sådan lyserød. Kan man sige. Den er sådan egentlig bare plain lyserød, og den er helt vildt flot til sommer også. Det er ikke en, jeg har brugt særlig meget heller, fordi at jeg netop ikke bruger sådan så lyse farver, men den er helt vildt flot, især til sommer med et helt lys look, så synes jeg, at den er mega flot. Og også til mørke mennesker, synes jeg, at sådan helt lyserød, den er mega flot. Så har jeg en her, som er en, den hedder, jeg kan ikke sige det her, Rarishing. Jeg kan ikke sige R på engelsk eller V. Og det er en cream sheen også. Den har jeg til gengæld været rigtig glad for, den her. Det er sådan nude-ish coral, som jeg har været ret glad for at bruge med en, den hedder Ravishing, er det ikke den hedder? Fuck, jeg kan ikke sige det. Som jeg er rigtig glad for at bruge med en mørkere lip liner, så får man lidt det der Kylie Jenner look, og det er den rigtig god til. Så har jeg en her også, som er en Lost Ray, som er den, der hedder Seas Here. Den brugte jeg også en del på et tidspunkt. Jeg har faktisk brugt den ret meget. Og den er sådan, hvordan beskriver man den her? Den er sådan lidt orange-rødlig uden sådan, den er sådan lidt en blanding, og så er den sådan også ret koral, den er ret lys i farven, den er helt vildt flot og ret pigmenteret, og det er en, som sagt, en Lost Ray. Så har jeg en, som hedder New York Apple, som er en Frost, og den har nemlig også det her glimmer i, som, og den er sindssygt flot, også her i midtermåneder. Det er ikke så lang tid siden, jeg har anskaffet mig den her. Jeg har brugt den en del faktisk, for jeg kan godt lide det der glimmer-look. Sådan metallisk look. Det synes jeg er helt vildt flot, og det har den her, det er vild med. Så er der en, som hedder Candy Yum Yum, som er en af de allerførste læbestifter, jeg købte, som er den her skrigepinke, som jeg bare købte, fordi at jeg, min yndlings-youtuber dengang snakkede om den. Og den, det er også en mat, og den har jeg da kun haft på to gange, tror jeg, men den er vanvittigt pigmenteret. Altså fuldstændig vanvittigt, og den er helt vildt flot. Hvis man styler den ordentligt også. Så har jeg en læbestift, som hedder Encore. Den har jeg også brugt en del. Det er den her, den er helt plain mørkerød. Kan bruges til alt, totalt klassisk rød. Helt vildt flot. Og det er også en mat, vil jeg mene. Det kan jeg heller ikke se lige herunder. Men den er jeg sindssygt glad for også. Så har jeg en her, som hedder Angel. Og Angel, den kender I jo. Den har jeg brugt ret meget. Og I kan også godt se, at den er brugt rimelig meget op her. Og det er en Frost. Jeg elsker Angel. Der er ikke mere at sige om den. Jeg har fået at vide i samtlige MAC-butikker, at den er udsolgt over det hele, fordi folk så gerne vil have fat i den. Og så nævner de mig, så det er jo kun en god ting. Jeg elsker Angel og bruger den som en saver hver gang. Så har jeg den her, som jeg også har været sindssygt glad for, som jeg er helt vildt glad for, som hedder Rebel, som er en satin. Den er rigtig populær. Den er helt mørke lille og rigtig god til også sådan en helt sharp winged liner. På sådan en god vinterdag. Så synes jeg, den er helt vildt flot med et par flotte vipper også. Så har jeg en Viva Glam. Den her, den hedder bare Viva Glam 1, og det er en mat. Den er også mørkerød, men har lidt mere brunlige toner i sig. Den er sindssygt flot, og jeg har brugt den en del. Og den er som sagt mat. Jeg elsker matte læbestifter, og især her til vinter. Så synes jeg bare, at det skal være helt tørt, eller agtigt. Jeg håber, I forstår, hvad jeg mener. Så har jeg en, der hedder Kinda Sexy, som også er mat, som jeg har brugt sindssygt meget, som er
nude. Og den er bare sindssygt god. Det er en helt plain nude, som ikke er for nude, som heller ikke er sådan for lyserød i tonen, og den er helt vildt god. Altså så har den fået sådan en træls spids, jeg ved ikke lige hvordan, men den har jeg været sindssygt glad for, og er sindssygt glad for den her. Den er også rigtig god med en mørkere lip liner. Så har jeg den her, som hedder Syrup, som jeg har brugt rigtig meget på det sidste. Som er sådan, den er rigtig populær. Jeg tror, det er den Kylie Jenner, hun er populær for at bruge. Jeg er ikke sikker, at jeg kigger op på det. Men den er også helt flot. Den har sådan lidt en lilla undertone, synes jeg. Den er sådan lidt violet i det, i undertonen. Men ellers så er det bare sådan lidt mørk, nude, rosa farve. Helt vildt flot. Og det er en Lawstry. Og dem kan jeg egentlig også ret godt lide. Så har jeg den her, som er Plumfood. Jeg har brugt Plumfood helt vildt meget. Er det ikke Julia, der er sådan er nærmest berømt for at kende den her? Eller at snakke om den her? Og den er også en Lawstry. Ja, der er sket et eller andet på siden af den her. Nå. Den ser sådan ud. Den har den her bærfarve, som er helt vildt flot. Og så, som Julia, hun er helt vildt med. Og jeg blev simpelthen nødt til at prøve den her, da hun snakkede så meget om den. Jeg har brugt den en del sidste år. Jeg har ikke brugt så meget i år, men jeg skal hellere lige i gang med den. Den er god til efterårstiderne. Så har jeg en her, som hedder Among the Fireflies, som ser sådan her ud, som er brunlig i det. Helt vildt flot. Jeg har faktisk også brugt den en del på det sidste, fordi jeg kan godt lide det her helt brune look. Det synes jeg er helt vildt flot, og det er en mat, tror jeg, eller en cream sheen. Mat eller cream sheen. Jeg tror, at det er måske en ting der imellem, så måske en satin. Jeg har været rigtig glad for den, fordi den føles ikke helt som en cream sheen. Så det er måske en satin ting. Det står nemlig heller ikke nedenunder. Så jeg har været rigtig glad for den her, som hedder Modesty. Cream sheen, faktisk. Også helt nude, lidt brunlig i det. Den er sådan lidt mere over til den kolde side, hvilket jeg er ret glad for. Så den har jeg også brugt rigtig meget, og det er en cream sheen, som sagt. Så har jeg den her limited, er det limited edition? Det tror jeg ikke det er, jeg tror bare det er en anden model. Jeg kan bare ikke huske, hvad den her hedder. Og den hedder Sheen Supreme Lipstick Can't Resist. Et eller andet, det ved jeg ikke. Den ser sådan her ud. Jeg har ikke brugt den så meget. Jeg fik den sidste år, eller sidste år igen i julegave. Det er en meget brun læbestift. Men jeg tror, at det er fordi, at den falder ikke så meget i mine øjne, når jeg skal vælge. Fordi den har den anden form. Jeg ved det ikke, men den her har jeg bare ikke brugt så meget. Og jeg er heller ikke så vild med det her design. Jeg kan meget bedre lide det runde, fordi det er sådan lidt mere behageligt, synes jeg på en eller anden måde. Så har jeg en anden, som er en limited edition. Den hedder Vogue in Violet. Og den har også den her helt lilla farve. Sådan lidt mere friske lilla, ikke så mørk. Helt vildt flot, jeg elsker indpakningen. Den ligner sådan en prinsesse... et eller andet. Det synes jeg er helt vildt fedt, og jeg kunne sindssygt godt lide den her linje, kan jeg huske. Så har jeg endnu en limited edition, og det er den her True Wet, og det er fra det, der hedder Toledo-linjen, hvor det havde sådan nogle ansigt over det hele. Mega sjov. Den er sådan rød, helt plain rød, helt vildt flot, og kan bruges til alt, så den har jeg også været rigtig glad for i alle årstider. Nu er jeg kun to tilbage. God bless that, men den anden sidste, jeg vil vise jer, det er en læbestift, som jeg er rigtig glad for her i samlingen, fordi jeg synes, den er simpelthen så pæn. Og så har jeg brugt den en del, den hedder Morange, og den er helt orange. Jeg har ikke en læbestift, der ligner den her fra MAC, og jeg elsker den. Den er mat og helt vildt flot, og så elsker jeg bare den her indpakning. Der er seriøst ikke noget, der slår den. Den er totalt spacey og mega flot. Så den sidste sidste jeg har, det er endnu en Angel. Jeg vidste, at jeg havde to af dem. Og den ser sådan her ud, og det er som sagt en Frost, men den har jeg snakket om og er så glad for Angel. Men nu kom jeg i gang, eller igennem alle læbestifterne. Det var en video, der skulle laves, så at I kunne få det at vide, jer derude, som havde spurgt om det. Jeg håber, at I synes, det var fedt. Skriv ned i kommentaren, hvis I vil have andre samlinger af noget af det makeup jeg har, eller et eller andet. Jeg ved godt, I gerne vil have skosamlinger, jeg ved godt, I gerne vil have en hel makeup samling. Men der er simpelthen så rodet på mit værelse nu, så jeg kan ikke lave det, så det bliver efter jul. Det er fordi, jeg har så mange fans, og jeg er rundt over det hele, men jeg skal nok lave det efter jul. Men her juledagen, jeg tænker, jeg kunne godt lave en øjenskyggesamling eller et eller andet i den. Du har skrivet det ned i kommentaren og like den her video, hvis du synes, det var fedt. Husk at følge mig på Instagram, hvis ikke du gør det i forvejen. Husk at følge mig i offentlig snap, hvis ikke du gør det i forvejen. Og så er det gerne tilbage og sige, at vi selvfølgelig snart ses igen. Eller i morgen. Hej hej!